I sidste uge, første træningskamp. I den her uge, anden træningskamp. Hvad har du forventninger til at opgøre mod Brøndshøj? Egentlig det samme. Det er stort sett 45 minutter på mange spillere nå. Noen som måske ikke spilte så meget på slutten av denne sesongen får noen minutter mer, men ellers så er det egentlig å holde tight tempo. Spille etter det konseptet vi meg gjerne vil, og få en god gjennomkøring på under rimelig vanskelige forhold, sannsynligvis både med vind og blæst og litt snø og litt glatt bane, men det får gå. Hvad skal I lægge på i forhold til sidste uges 3-1-sejr over Hvidovre? Det er svært at sige det. Jeg tror det handler om at spillerne føler at de har trænet en uke mere, og at de har lidt mere at give rent fysisk. Hvad regner du med, at dine spillere vil vise dig? Jeg tror at mange spillere nu føler at, de vil begynde at vise sig frem i forhold til konkurrencen på holdet. Så får vi se hvad som sker de to sidste dagene i transfervinduet, om den konkurrence kan blive endda hårdere. Ja, netop et transfervindue her, der sker måske ting og sager, hvad vil jeg, men hvordan holder man sådan fokus på sådan en træningskamp midt i alt her i Hull & Hej? Det er ikke noget problem, altså. Det er nærmest en lettelse at komme lidt væk fra de telefonene og stå ute der og lave de tingene du vil lave. Det er sjovere enn de transfer-dealingene som Seva er regien på, men som jeg prøver at støtte op under. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.